Udover tv- og filmarbejde har Gråbøl haft adskillige teaterroller. Blandt andet i Lars Kålån Sky og i en kælder på DR. Dante og i August Strindbergs drømmespil hvor hun ifølge Berlingske gav en fysisk og sjældent lysende kraftpræstation. Hun har også haft roller i Line Knut, som snart kommer tiden og håndværkerne samt Shakespeare's Otello og vintereventyret.